skal vi have pizza i dag, mor? Vi skal have pizza. Vi skal have pizza i dag. Tak, mor. Jeg glæder mig til at komme ned og handle. Så, nu har vi alt det, som vi skal bruge. Så skal vi bare til at lave pizzaen. Jeg ved ikke, om vi kan finde ud af det her. Så har vi tomatpuré. Og igen et stykke tomatpuré. Og så har vi noget pepperoni og skinke. Og så har vi også noget gær og ost. Og så har vi også noget mel og lidt salat. Så skal vi bare vaske hænder, og så er det bare lidt i gang. Så skal jeg bare lidt vand i. Det var sommer, har jeg kommet i. Så skal resten af gæret i. Salt, vand og gær og mel. Så skal man bare forme pizzadejen sådan her, lidt rund og putte den ned i midten. Og så skal pizzadejen hæve i 30 minutter. Så nu har dejen lige stået i 30 minutter. Så skal man bare tage klædet af. Så har vi så en kæmpe en. Så skal man tage det halve. Så en halv. Så skal man bare sætte den herned. Så skal man tage sådan en her. Og presse hårdt. Og presse. Og i restauranten der plejer de altid at lave den rund, men vi plejer altid at lave den firkant. Så har man bare lagt den på en bagepapir og sådan her. Så nu er jeg bare i gang med at sætte sådan noget her på pizzaen. Altså dejen. Så er vi ellers færdige. Mozzarella på. Mozzarella på. Ovenpå. Så pepperoni. Og derovre er der skinke. Så skal den bare ind i ovnen. Så sætter vi den til varm luft. Og 200 grader. Voila! Nu er pizzaen færdig og klar. Også den herovre. Så godt ud. Du snakker med det. Så, voila! Nu er skinkepizzaen klar. Og pepperoni. Let's go and eat. Oh my God.
elsker pizza.